Bagder. No. Ja tak, ja tak, ja tak. No, Sam. Godt. Hey, Jeg har heal. Don't worry. jeg tager skud for dig. Hvor sød. Kommer et liv. Det siger boom, og nu vil du. Det så ikke så godt ud i det der, hva'? Du fucker ham. Ja, det gør jeg i hvert fald. Oh my god. Jeg kan ikke hjælpe. Okay, jo, vi gør det. Thanks, Vale. Kan du jump? Nej, jeg har lige brugt det. Det var vores efterspørgsel ondt. 21-6-9. Og nu dør han, fordi han er for ivrig. Please don't hurt me. Don't hurt me no more. Jeg vil have ham her. Nej. Min damer har det der var last kill. Og hvem vi med skulle dage til? Jeg har noget at få ham.